hladinou. S překladateli české literatury o knihách, které nás drží. Der er noget rundt i Danmarks rige, for der bliver aldrig oversat nok den gode litteratur fra de små, måske lidt eksotiske sprog. Jeg hedder Lada Halunova, jeg er tjekker, uddannet i dansk, teatervidenskab og digital design, både fra Karls Universitet i Prag og fra Aarhus Uni. Jeg oversætter fra dansk til tjekkisk, og jeg bliver din vært de næste cirka 20 minutter. Velkommen i vores studio i Prag. I dag præsenterer jeg og vores gæst, bohemist og oversætter Peter Buga, 2 tjekkiske romaner, som Peter har arbejdet med. Peter, kan du kort præsentere dig selv, og hvorfor er du endelig i Prag i disse uger? Det kan jeg godt, og tak for invitationen til at komme her i dag og tale om 2 tjekkiske romaner, som jeg er meget begejstret for, og derfor prøve at oversætte nogle kapitler fra. Du kaldte mig bohemist, og det er der nok ikke mange danskere, der ved, hvad er, men det er et fint ord for en person, der er specialist i tjekkisk. Jeg begyndte at læse tjekkisk for snart 40, eller faktisk for 40 år siden, i 1984, og har arbejdet med det siden, først som student, og siden blev jeg ansat på Aarhus Universitet som adjunkt, og siden lektor i tjekkisk, indtil faget blev nedlagt. I dag underviser jeg og forsker i europastudier, men i min fritid holder jeg stadig mit tjekkiske ved lige ved at oversætte bøger fra tjekkisk romaner. Noget jeg sætter meget stor pris på og faktisk har gjort gennem alle årene, når tiden har tilladt det. Og lige nu er jeg i Prag, fordi jeg er så heldig, at jeg har fået et stipendium af det tjekkiske litteraturcenter til at opholde mig her i byen i 2 uger. Stipendiet ligger inden for rammerne af et stort EU-projekt, Archipelagos, et ord vi måske bedre kender som et øhav. Gulag-øhavet er den dystre konnotation, ældre danskere måske vil få. Men ideen er, at vi rundt i Europa er alt for dårlige til at læse hinandens litteratur, hvis ikke lige den er skrevet på engelsk. Altså, at de mange sprog i Europa og mange kulturer i Europa skal bedre i kontakt med hinanden. Derfor er der en række lande, der er gået sammen om at udbyde stipendier, som gør det muligt for oversættere at komme til de lande, de arbejder med, eller de sprogområder, hvor de oversætter fra, og hellige sig noget aktuelt samtidslitteratur. Og jeg søgte om at komme herned for at arbejde med 2 bøger, som begge 2 udkom sidste år i 2023, og som jeg synes er virkelig fantastiske. Og jeg var bare så heldig, at jeg fik stipendiet, så jeg har nyt at sidde her og arbejde med bøgerne, og også at tale med forfattere, og i det hele taget dykke ned i Prags kultur og i det tjekkiske sprog igen. Ja, og du er også rigtig glad for, at du kunne komme. Og hvilke forfatter og bøger har du så valgt at fokusere på? Jeg har valgt en forfatter, der hedder Klara Vlasakova, en ung forfatter. Hun er fra 1990, født i České Budějovice i Sydbøhmen. Det er den by, der har givet navn til Budweiser-øllen, før amerikanerne stjal navnet og varemærket, men det er en anden historie. En meget alsidig og produktiv forfatter og dramaturg. Hun har arbejdet for tjekkisk fjernsyn og meget mere, skrevet filmmanuskript og skriver også meget i medierne. Og den bog, jeg har valgt, Jella, eller på dansk Kroppe, det er hendes anden roman efter debuten Sprækker Praskliny fra 2021. Det er en roman, vi kan vende tilbage til, men titlen Kroppe fortæller allerede en del om, hvad den handler om. Kvindeerfaringer fortalt i et kropsperspektiv. Den anden bog er af en endnu yngre forfatter. Han hedder Marek Dorčík. Han er fra 1993. Født i Přerov i det østlige Tjekkiet, i det østlige Mähren. En industriby, sådan en, man kan godt tillade sig at sige, det er udkantstjekkiet.
ligesom vi taler om udkants Danmark. Ja. Det er en industriby med knap 50.000 indbyggere. En af de byer, som måske ikke er rykket, dengang kommunismen faldt, og investeringerne begyndte at komme ind i Tjekkiet. Så det er et sted, hvor han er født og vokset op i fattigdom med en enlig mor. Siden flyttede han til Prag, hvor han har læst engelsk sprog, litteratur og kultur på universitetet. Han er egentlig digter og debuterede helt tilbage i 2016, men hans roman Rozložíš paměť fra 2023, det er så hans debut. Det er jo den titel, som vi kan vende tilbage til. Den er svær at oversætte. Foreløbig kalder jeg romanen Det du husker. Men mere om det om lidt. Ja, og hvorfor har du valgt netop disse 2 romaner? Jeg har først og fremmest valgt dem, fordi jeg synes, de begge 2 er fremragende litteratur. Jeg læser tjekkisk litteratur for min fornøjelses skyld, men som oversætter kan jeg heller ikke helt lade være med at tænke på, om bøgerne også ville have noget at sige til et dansk publikum. Og her har vi 2 tekster, som både fungerer rigtig godt som litteratur, og, tror jeg, har mulighed for, eller vil være højst relevante og spændende for danske læsere at stifte bekendtskab med. Når man skal finde noget til oversættelse, så tænker jeg det sådan, at det skal på én gang, eller det vil uundgåeligt være en smule fremmed, fordi man bliver budt indenfor, når man læser en oversat roman, en oversat tekst, i et andet sprogområde, en anden kultur, et andet lands måde at tænke på, være på, se verden på. Det kan være små praktiske dagligdags ting. Det kan være hele den måde, man arbejder med sproget på. Der er altid noget fremmed og eksotisk, men samtidig skal det ikke være så fremmed og eksotisk, at man slet ikke føler sig budt velkommen i teksten. Og med begge de her 2 bøger mener jeg, at de både sådan som de er fortalt, og med de problemstillinger, de tager op, virkelig vil være en gave også for danske læsere og et dansk bogmarked. Ja, så der er måske noget fælles bold i de der romaner, som foregår her i Tjekkiet, men at de emner kan være noget, som man også skriver om nu i nutidens Danmark, eller nutidens samtidslitteratur. Lige præcis. Den første, Kroppe, af Klára Vlasáková, handler om et mor-datter-forhold. Hovedpersonen Marie er en godt 60-årig kvinde, som for nylig er gået på pension. Hun har mistet sin mand for et par år siden. Hun er nødt til at supplere sin skrabede pension med at passe børn, og nu skal hendes datter giftes. Så nu skal navlestrengen rives endnu et stykke over. Hun kæmper hele vejen igennem bogen med at holde fast i, hvem hun egentlig er, både som person og også med sin krop, hvor hun mærker alderdommen tynge, så man stadigvæk vil prøve at holde fast igen i, jeg er her stadig som menneske, som person, i den her krop, med den her krop. Det at fortælle om både mor og datter igennem kropserfaringer, forekommer mig meget aktuelt og vigtigt, og i øvrigt meget, meget vellykket i den her bog. Det er en bog både om at løsrive sig fra hinanden. Det er ikke kun datteren, som skal giftes, bliver gift og med noget besvær bliver gravid og får et barn. Det er ikke kun datteren, der skal frigøre sig fra moren. Det er på mange måder også moren, der skal frigøre sig fra datteren, lære at give slip og finde ud af, hvem er hun så, når hun ikke længere primært er mor, fordi det er datteren selv blevet og i gang med sit eget liv. Og det er jo tematikker, vi også kender i dansk litteratur. Vi er omsider, eller i det hele taget, er der ved at komme en diskussion om de usynlige ældre kvinder, uanset om det er i film, hvor skuespillere, kvindelige skuespillere sjældent får roller, når de har rundet 40 eller bare 30 sommetider, og i litteraturen, ældre kvinders kropserfaringer, ældre kvinders seksualitet, alt det her har jo længe været ikke temaer i litteraturen, og der tænker jeg klart, at Vlasáková falder fint ind i en dansk tradition. Ja, det vil jeg også sige, at når jeg er i Danmark, så kan jeg
så at kroppen bliver mere sådan, mere emne i litteratur end hos os, så der er måske også noget, som man kan læse fra en anden synspunkt. Ja, det er jo det, jeg er spændt på, og hvordan danske læsere, hvis de får chancen, og vi kan jo lige læse et uddrag lige om lidt, hvordan de vil opleve det her. Så, men skal vi prøve med en smagsprøve? Ja, det vil være fint, hvis du kan give os en lille smagsprøve af romanen. Det vil jeg gøre. Jeg vil simpelthen læse fra start i første kapitel i bogen. Gamle kvinders kroppe eksisterer faktisk ikke. Der er en aldersgrænse, tidsligt ikke præcis defineret, men alligevel fast, hvor de, når den er overskredet, holder op med at være synlige. Hvis I stiller gamle kvinder ved siden af hinanden og siger til dem, at de skal tage tøjet af, vil I ikke kunne få øje på noget under tøjet. Kun en tomhed, som begynder under halsen og ender over knæene, hvorfra de synlige ben så begynder igen. Denne almene forsvinden interesserer ingen, der skrives ikke om den i aviserne, I støder ikke på den på internettet, og ikke engang i bøger, som ellers fra tid til anden har en tendens til at bemærke den slags globale mærkværdigheder. Hver dag fordamper tonsvis af knogler og muskelmasse og mange hektoliter blod. Og politiet undersøger det ikke. Det bliver ikke diskuteret i parlamentet. Der bliver ikke arrangeret demonstrationer om det. Reaktionen på et så uhørt tab af masse er i bedste fald et overbærende smil. Da Marie forsøger at knappe sin kjole på ryggen, kommer hun ved en fejltagelse til at knibe et stykke tør, rynket hud. Det gør ondt på hende og skræmmer hende. Hvor længe har hendes rygmund set sådan ud? Hver år begyndte den normale, glatte hud at forvandle sig til et tørt betræk, der langsomt spreder sig over kroppen som et ubønhørligt udslæt. Hvorfor har hun ikke lagt mærke til det før? Hvorfor har hun ikke gjort noget for at forhindre det? Rådvild lader hun armen falde ned langs kroppen. Hvis hun tager en jakke over kjolen, vil ingen lægge mærke til det, og hvis hun beslutter sig til at tage den af, vil der nok ikke være nogen, som kommenterer de par ikke færdigknappede centimeter. Der vil jo ikke være nogen, der går hen til hende og siger, for Guds skyld, hvordan har du kunnet møde dig ind her i den montering? Tag dig sammen, forsvind, men helst af bagdøren, så ingen ser dig. Men Rosalie vil alligevel ikke synes om det. Efter al sandsynlighed vil hun bebrejde hende det. Hun vil anlægge den ulidelige, stille, vislende tone, hun har, og trænge sig helt tæt ind på hende, så Marie ikke går glip af så meget som en stavelse af hendes kritik. På den anden side er Marie ikke i tvivl om, at Rosa vil snappe af hende uanset hvad. Der vil altid være noget, der irriterer hende, og som hendes mor kan gøre for. Mor, please. Mor, hvorfor gjorde du det? Mor, hvad tænkte du på? Mor, hvordan kunne det falde dig ind? Mor er der jo plads til alting på. Hun er bred og solid nok til det. Hun kan bære alle tænkelige klager. Hun lader kjolen være ufærdigknappet. Hun får det dårligt af dette tørre døde sted på ryggen, og vil glemme det så hurtigt som muligt. Læg det til side som et stykke gammelt skrammel, som for længst har tjent sit formål, og som ingen behøver. Men den slags kan ikke lade sig gøre. Hun må bære sin hud. Hun må bære sin straf. Ja, mange tak, Peter, for en rigtig stærk smagsprøve. Vi kan måske også sige, at vi sprang faktisk sådan en prolog i romanen, som er også meget spændende, men der er en anden linje i den der roman, som vi måske... Romanen har ganske rigtigt en prolog, et lille barskt eventyr, men det er skrevet i eventyrstil og hænger kun indirekte sammen med det, der følger. Så jeg tænkte, at det ville sende et forkert signal, hvis jeg startede med at læse dele af det eventyr. Ja, det er rigtigt, men jeg synes faktisk, at danskerne kan også lide den der barske stil i deres egen litteratur. Det kan du tro. Jeg er sikker på, at de vil have det. At man vil forstå, når man læser bogen, hvorfor Clara Vlasakova har valgt at starte med sådan det der lille indledende prolog-eventyr. Man vil nok også have lagt mærke til, at teksten havde to ret forskellige stilniveauer. Det startede med den der essayistiske beskrivelse af gamle kvinders kroppe, der er usynlige, nærmest forsvundne fra det offentlige rum i hvert fald. Og så skiftede den til en beskrivelse af hovedpersonen Marie, fortalt i tredje person, men stadigvæk set gennem hendes perspektiv,
og hendes forhold til datteren Rosalie, som hun i daglig tale kalder Rosa. Denne indledende, sådan essayistiske refleksion, hvem der egentlig er forfatteren til den, og hvordan den hænger sammen med resten af teksten, det finder man ud af undervejs i romanen. Ja, præcis. Men den anden bog af Marek Dorčík er måske lidt anderledes, eller måske meget anderledes, ikke sandt? Jo, jeg valgte at arbejde med 2 meget forskellige bøger, men som allerede sagt, også med bøger, som jeg begge 2 tror tematisk vil være relevante for danskere. Marek Dorčíks bog er et stykke autofiktion langt hen ad vejen. Det er en bog om en ung mand ved navn Marek, samme navn som forfatteren har, med samme alder, samme baggrund, vokset op i byen Přerov, som jeg fortalte om, denne her lidt nedslidte industriby i udkants-Tjekkiet. Marek er bøsse. Han er homoseksuel, og det har han vidst, at han var anderledes lige fra han var lille, og det har hans omgivelser også registreret, så han er vokset op med tæsk i skolen, vold, mobning, chikaner, og bogen følger ham i sådan et tilbageblik, hvor Marek er en bestemt hændelse, som vi kommer til, når vi læser højt fra bogen, bliver provokeret til at vende tilbage og besøge alle de erindringer, han har om sin familie med den enlige mor og en fordrukken, temmelig tyrannisk bedstefar, med mobberierne i skolen, med en Roma-dreng, som også går i klassen, og som også er bøsse, og som bliver chikaneret endnu mere, og som han får et forhold til. Alle de her erindringer og erindringsfragmenter, de kommer væltende op og trænger sig på og tvinger ham til at prøve at rekonstruere, hvordan han selv husker, hvor meget han kan huske af sin barndom. På den måde skriver bogen så fint ind i den tradition, vi har set også i Danmark med Thomas Korsgaard eller Glenn Beck, der besøger en erfaring som bøsse i udkants Danmark i fattige kår. Edouard Louis er jo blevet meget internationalt anerkendt, og de tjekkiske anmeldere har også sammenlignet Dorčík med Edouard Louis. Jeg vil sige, at Dorčík falder fint ind tematisk med de forfattere, jeg har nævnt. Jeg synes, det, der gør bogen speciel, er, at det er hans sprog. Han skriver meget poetisk, meget reflekteret poetisk, meget smukt, også når det er uhyggeligt barske erfaringer, han skriver om. Og så er jeg meget imponeret af, hvordan han hele tiden arbejder med, hvordan kan man tilgive, hvordan kan man komme videre, selv når man har haft sådan nogle oplevelser. Hvad gør erindringen for mig? Hvorfor er det vigtigt at huske, og hvornår er det vigtigt at huske? Den tjekkiske titel, Rozložíš paměť, er meget svær at oversætte, for det betyder, at du lægger din erindring ud, eller du breder din erindring ud, ligesom man lægger fotografier ud på et bord, eller det kunne være spillekort, man lægger ud på et bord. Men at få alle de betydninger klemt ind i en kort dansk bogtitel, har jeg ikke fundet løsningen på endnu, så arbejdstitlen er bare det, du husker. Ja. Fordi den ligesom fanger, noget husker du, andet husker du ikke. Og så markerer arbejdstitlen og også den originale tjekkiske titel noget meget vigtigt. Romanen er fortalt i du-form. Den skrivende. Og det kender vi også fra andre bøger. Det kender man også andre steder fra, men det er relativt sjældent, og jeg vil sige, det fungerer eminent godt i det her tilfælde. Fordi den skrivende hele tiden henvender sig til dig, Marek, som du var, da du var 14 år gammel. Ja, som om man betragter sig selv fra sådan afstand. Præcis. Der kommer den der refleksion, og du skal altid tilbage i din erindring. Ligesom man kan sige du til sig selv, nu må du tage dig sammen, Peter. Så gør han det her greb, at det ikke er en jeg-fortælling, for hvis han gjorde det til en jeg-fortælling, ville den blive alt for autoritativ. Jeg gjorde, jeg så. Hvis det bliver du, så har man det der lag, jeg kigger tilbage på dig. Hvor meget er det du? Jeg taler til stadig mig. Hvor meget er det samme menneske? Hvor meget
kan jeg rekonstruere, hvem jeg som barn, det du, jeg taler til, egentlig og det fungerer faktisk rigtig godt i bogen. Det fungerer nemlig rigtig godt. Skal vi prøve at høre, hvordan? 2021. Klokken 3:37 vækker telefonen dig. Mors stemme er stille, alligevel hører du tydeligt hver stavelse. Marek, bedstefar er død. Du opfanger ikke noget særligt, intet insisterende i sætningen, og derfor når du ikke at vågne hurtigt nok. Mor lægger på, før du når at sige noget som helst. Du sætter dig op, gnider dig i øjnene. Et stykke tid virker mørket på væggene ensartet, men så opdager du gradvist nogle steder i det, som forstyrres af forvredne gyldne striber af lys fra gaden. Pletter, du ikke har held med at fokusere på. Det falder dig ind, at der er ting, du hidtil aldrig har sagt til nogen. Som for eksempel, i 8. klasse var det ikke Philip, der skubbede dig ned ad trapperne. Du faldt af en tåbelighed, og da du kom til dig selv, ville du udnytte situationen. Mærkeligt nok gik alt relativt glat. Blot et par uger senere sidder du på inspektørens kontor på en ny skole og lytter til en grånende mand med ild i blikket. Han råber, her hos os tolererer jeg ingen chikane, ikke på vilkår. Du fik en ny chance, i hvert fald ifølge mor. Prøv nu ikke at skille dig for meget ud, vel, beder hun dig, mens I sammen går ned ad gangen til undervisningslokalet. Du var fast besluttet på at falde ind. Ikke at være anderledes. Ikke at tale med nogen om de ting, der rumsterer i dit hoved. Ikke at vise, hvem du er. Du lærer dig at vogte omhyggeligt på hver skridt. Ikke at vride for meget i bækkenet, og ikke at stirre for længe på de andre. Før du går ind i lokalet, hoster du af, tester en ny, dybere stemme, og fra dag af er der ingen, der kender dig indeni. Du sænker hovedet hver gang drengene begynder at tale om piger. Du lader som om, griner sammen med dem, og lidt senere lægger du en nøgen kvinde som baggrundsbillede på din mobil, ligesom de andre. I virkeligheden kan du dårligt nok se på hende. Til gengæld kan du huske, hvordan bedstefar et par dage senere rev telefonen ud af hånden på dig. I var på besøg hos ham dengang på hospitalet i Kromniarzysz. Han strakte sig, snappede efter telefonen og var lige ved at falde ud af sengen. Han studerede displayet længe, nikkede anerkendende. Hvorfor har du ikke fortalt nogen om det? Ja, tak for smagsprøven. Selv tak. Og kan vi som sådan afslutningsspørgsmål spørge dig, er det svært egentlig at følge med i tjekkisk litteratur, når du er hele tiden mest i Danmark? Jeg er heldigvis på den måde privilegeret, at jeg jo kommer her til landet en gang eller to om året, og jeg følger lidt med i tjekkiske medier, ser hvad der bliver anmeldt i de aviser eller magasiner, jeg følger med i, og så har jeg gode venner, som sender mig boganbefalinger. Der er også nogle forlæggere, som kender til min eksistens, fordi jeg allerede har oversat en del romaner fra tjekkisk. Så jeg føler egentlig, at jeg bliver meget godt informeret om, hvad der sker i tjekkisk litteratur. Det er ikke så meget der problemet er. Problemet er dels at finde tid til at læse bøgerne, fordi jeg har mit fuldtidsarbejde på universitetet, og det at passe og oversætte tjekkisk litteratur, det er en fritidsbeskæftigelse for mig. Og så er der jo hele det problem, eller det spørgsmål, som er at få danske forlæggere til at interessere sig for tjekkiske bøger. Sommetider er det forlagene, der kommer til mig, fordi de har opdaget en forfatter, en bog af andre kanaler, og sommetider er det mig, der kommer til forlagene og siger, denne her bog, den kan jeg anbefale, vil I kigge på den. Og jeg tænker, at hele ideen med den her podcast er, at smagsprøverne og omtalen af de to bøger måske kan gøre nogen lidt nysgerrige. Og skulle det ske, har tiden ikke været helt spildt. Ja, og de danske forlag kan være sikre på, at de får også sådan puljen til at oversætte bøger, også fra Tjekkisk Kulturministeriet. Det er nemlig rigtigt. Der er faktisk en god litterær oversættelsesstøtte fra tjekkisk side, så det skal vi også lige huske at sige. Og det tjekkiske litteraturcentrum, som har inviteret mig, vil altid være behjælpelig med assistance. Ja, så tak til dem, og også tak til dig, Patte, at selv tak, Lada. Tak, samtale. fordi du vil snakke med mig.